Denne samtale er produceret af Eupatia. Nærmere bestemt har jeg, Vincent Ringgaard Christoffersen, inviteret filosof Søren Gosvig Olsen til en samtale med temaet Hvad er filosofi? Og med undertemaet Hvad er en filosof? Vi tager udgangspunkt i Heideggers tale Was ist das? Die Philosophie fra 1955. Talen fungerer som en form for anker i en samtale, der trækker i flere retninger. Udover at være lektor i filosofi, har Søren forfattet en lang række bøger, blandt andet Viden og fænomen, Filosofien i Frankrig og Filosofien som institution og tænkningen som håndværk. Søren har varslet sit otium, og han vil træde af til sommer. Vi er mange, der har været glade for, at han standhaftigt har repræsenteret den europæiske filosofi på Københavns Universitet. Tak til Søren for at deltage, og tak til jer for at lytte med. Søren, ja. Velkommen til. Tak. Jeg har det sidste halve år her fulgt nogle af dine forelæsninger på Københavns Universitet, og det er ved at være nogle af de sidste, kan jeg forstå, inden dit otium. Hvordan føles det? Ja, det føles faktisk som en lettelse. Mærkeligt nok, fordi jeg var jo også meget lykkelig, dengang jeg fik en fast stilling. Jeg synes jo, det er privilegeret at kunne leve af og arbejde med filosofi, så er man virkelig heldig. Og det er der ikke noget i vejen med, og de studerende møder med den samme entusiasme hver år, nye studerende. Det er der heller ikke noget i vejen med, selvfølgelig. Men der er meget i vejen med systemet ude omkring det. Altså, bare for at give et indtryk af det, så kan det jo blive lidt vanskeligt at undervise i tysk og fransk filosofi, når man hverken skal kunne tysk og fransk på universitetet, men engelsk efterhånden er det eneste fremmedsprog. Og der tror folk jo så, at jamen, det er jo lige meget bare, vi kommunikerer. Men sprog er ikke kommunikation. Det er kultur og tradition også. Så når sproget er engelsk, så bliver hele vores miljø og den prægning, man får også engelsk. Altså, du kan faktisk bare tage det altså, på et felt, som alle kan se, ikke? Politik. Der er vi også blevet amerikaniseret. Det, som man kalder venstrefløj i dag, har ikke meget med venstrefløj at gøre. Men det har det i en amerikansk kontekst. Men der har de aldrig rigtig haft nogen venstrefløj. I mine unge dage, der var hvad man, så kan man mene om, hvad man vil, men altså dem, der var i DKP og VS, og jeg var nærmere det sidste, men der var inspiration, altså tysk og fransk, den var ikke amerikansk. Og det er jo så, hvad det er, men når systemet, det vil sige administrationen og fakultet, rektorat og embedsværk og ministerium bakker om, at det skal være sådan hurtigst muligt færdigt, og bare det der internationale lingo, som jo for manges vedkommende er ikke så meget de unge, men mange ansatte er valby-engelsk. Når bare det er på plads, så har vi forskning. Det er jeg altså ikke særlig sikker på. Jeg tror, at forskning kræver noget mere tid og noget mere fordybelse, og hvis man skal lære filosofi, så skal det foregå, som det altid har gjort, ved at man læser klassikerne igen og igen, indtil man finder ud af, hvad man har med at gøre. Og at det ikke er noget, man bare kan læse, men at det faktisk kræver en træning eller en skoling. Og nu ser jeg så ikke sådan på det, at jamen, det var meget bedre i gamle dage, alting. Det er mere et spørgsmål om pendulsving i historien, fordi der har været lavkonjunktur for filosofien mange, mange gange. Vi har en 2.500 år gammel historie, og så kommer der højkonjunktur, og det kan der forhåbentlig skifte igen. Føler du, når du præsenterer de her tanker for studerende, er der en resonans ved de studerende?
Er der en fornemmelse af det, eller er det noget, der skal opdyrkes? Jeg prøver at være med at tale om det i min undervisning, hvis jeg kan. Okay, fordi det er jo ikke deres skyld, at forholdene er blevet sådan, og hvis de skal have en chance for at lære filosofi, så skal de jo ikke tænke på det. Så skal de jo bare selv klø på, så at sige. Ikke? Og der er min eneste bekymring i den forbindelse, det er, at de, der bliver rigtig gode, de kan genkendes på efternavnene. Det er folk, hvis forældre er journalister, forfattere, kunstnere, præster, altså en slags kulturaristokrati, og de er vokset op med klaver hjemme og bøger fra loft til gulv, og det er fint nok, og det er da godt, at de er der. Men hvad med dem, der ikke kommer derfra? De skal jo på en eller anden måde også have at vide, hvad det drejer sig om, selvom de ikke har fået det at vide hjemmefra, eller selvom de ikke har vokset op med det. Det var jo det, der var visionen med demokratiseringen af universitetet fra 60'erne og frem, hvor alle begyndte at vælte ind, og det var fint nok. Men det var ikke for, at man bare skulle have et stykke papir til sidst, der ikke var noget værd. Ja. Føler du, at er der et tydeligt skel? Føler du, at måske det der sådan lidt groft sagt, børn- og arbejderklassen kan falde lidt igennem i det system, og ikke rigtig finde sig til rette i universitetet? Det ved jeg, der er lidt tale om for tiden i skønlitteratur og poesi, at der kommer nogle stemmer fra nogle andre kår, som ikke har kunne føle sig sådan rigtig til rette i universitetssystemet. Ja, nu er det jo ret længe siden, at Danmark havde en stor procentdel af bønder og arbejdere i befolkningen. Men jeg vil så bare sige almindelige mennesker, Jensen og Hansen. Der er jo stadigvæk nogen, der er de første akademikere i deres familie, som kommer ind der, ikke? Og jeg tror, man gør dem en bjørnetjeneste ved ikke at stille nogle krav. Fordi så tror de, at alt går. Og det er værst på de humanistiske fag. Man forærer simpelthen kritikerne af humaniora-argumenter ved at styre udenom kriterier for, hvad der er godt og skidt. Og aldrig sige til de studerende, det her er godt, det her er skidt. Det mener jeg er vores pligt. Ja, det har jeg også forsøgt. Altså, det mener jeg også, de studerende respekterer. Jeg har også set de studerende brokse over, hvis når de synes er dårligt, som deres kammerater har udført, slipper igennem, altså som så har sagt til mig, hvis det der kan slippe igennem, så kan alting jo. Ikke? Og det vil sige, at der er jo ingen respekt for det på den måde. Og hvordan, når du nævnte før, sådan, at sprog er mere end bare ordene og teksten, men der er en sammenhæng, en kultur og en tradition omkring det. Er det noget, der sådan vækker resonans ved de studerende? Altså giver det mening sådan umiddelbart for de bachelorstuderende, der kommer ind, at når man læser en tekst på tysk, får man noget andet med, end hvis man læser en oversættelse? Nej, det er desværre kun nogle få, der er med på den. Det må jo forklares grundigt. Men min egen oplevelse var, altså jeg havde tænkt, det var garanteret en smule, hvad kan man sige, nedtrykt stemning, at nu skulle du på pension, og at der skulle ske noget nyt efter mange år i akademisk filosofi. Men min oplevelse var, at det var enormt opløftet, og der var en rigtig god stemning. Så det har ikke virket så melankolsk, som man kunne have troet her det sidste halve år. Nu har vi lige et halvt år tilbage nu. Kom i gang med selve spørgsmålet, som jeg har inviteret dig til at snakke om, som er, hvad er filosofi, og underspørgsmålet, hvad er en filosof? Du har arbejdet med de her spørgsmål af flere omgange igennem længere tid. Du har blandt andet udgivet en bog fra Klin, der hedder Filosofien som institution og tænkningen som håndværk, hvor du blandt andet også kritiserer institutionen. Derudover kan man på YouTube se dit oplæg fra 2012,
med oversættelsen for Klim også, Was heißt denken, et andet værk af Martin Heidegger, som er lagt ud af Anders Tingmann, der hedder Om filosofi og tænkning. Så selve filosofi som institution og filosofi som tænkning har vi været lidt omkring, du har været lidt omkring. Så nu prøver vi at åbne for spørgsmål om, hvad er filosofi så? Og derunder, hvad er en filosof? Det er måske, hvis man er ny i filosofi, er det et spørgsmål, som måske kan virke en smule underligt, og måske en smule navlepillende. Men tænker du, kan man få noget ud af at spørge, hvad er filosofi? Er det et værdigt spørgsmål? Kan det åbne for noget, vi kan bruge overhovedet? Ja, det kan det. Det er efter min mening filosofiens grundspørgsmål. Og det kan jo lyde pudsigt, ikke? Fordi når filosoferne af mange omgange i århundreder har spurgt, hvad er filosofi, så skulle man jo tro, at de efterhånden måtte være kommet frem til et svar. Men det er overhovedet ikke det, der er meningen med spørgsmålet. Filosofi består i at spørge i det hele taget. Hvad er? Hvad er sprog? Hvad er tal? Hvad er tid? Hvad er rum? Hvad er jeg? Hvad er Gud? Alt muligt, som man ellers ikke spørger om. Man undersøger sprog. Det vil sige, at man har nogle sprog, og så undersøger man dem. Men så er det der jo allerede. Man undersøger samfund. Det er sociologi. Men de samfund er der jo allerede. Og man undersøger Gud i det, man går ud fra, at man har fundet en. Men fundamentalt spørgsmål er jo, hvad er Gud? Hvad er samfund? Hvad er sprog? Og det er jo noget, der ligger før man kommer i gang. De forskellige fagvidenskaber starter som om spørgsmålet på en eller anden måde allerede var afklaret. Det kan du læse om alle mulige steder i filosofiens historie, for eksempel i Platons linjebillede. Det er jo, man deler en linje ind i 4 ulige stykker, som så, hvis du ser dem i 2 halvdele, begge er inddelt igen i 2 ulige stykker. Det er det mere tekniske ved tegningen. Det gør ikke så meget. Men det, som undrer folk, det er, at der er 2 niveauer i den intellektuelle halvdel af den linje. Den ene er videnskaben, og den anden er filosofien. Du har de forskellige fagvidenskaber. Der siger Platon, de undersøger for eksempel, hvis det er geometrien, så undersøger de figurer, altså trekanter, firkanter og andre polygoner. Men de spørger ikke, hvad er en trekant, hvad er en firkant, hvad er en linje, eller en cirkel, eller hvad det kan være. Det vil sige, de gør nogle antagelser, de har nogle forudsætninger, som de ikke spørger til. Derfor kan det ikke være det øverste niveau. Det kan være meget udmærket alt sammen, og man kan opnå mange resultater inden for en videnskab, som i det her tilfælde geometrien. Men spørgsmålet er, hvad det overhovedet er, den arbejder med. Det falder uden for den selv. Det er en filosofisk opgave. Så hvad er spørgsmålet? Allerede overordnet de videnskabelige spørgsmål, som handler om at udforske det konkrete hvad. Det konkrete noget. Polygoner, linjer, punkter, når det er geometrien, ikke? Eller noget andet i de andre fag. Så der har du altså filosofien som et frirum, hvor du kan stille de grundlæggende spørgsmål, som man ikke stiller andre steder. Og derfor må filosofien selvfølgelig også stille det spørgsmål til sig selv.
Det kan jo ikke nytte, at man ligesom siger, at alle fagvidenskaberne, hvad er matematik, hvad er sociologi og så videre, dem kan vi stille, men vi kan ikke stille spørgsmål til os selv. Vi er ligesom fredet fra det. Det er der nogle filosofer, der mener. Det er dem, der tror, at nu har vi endelig fundet den rigtige metode. Det er efter min opfattelse håbløst. Den finder vi aldrig. Det er netop det at holde spørgsmålet i live, der er filosofiens opgave. Og det gør man med det spørgsmål. Hvad er filosofi? Det handler om at stille spørgsmål til alt muligt, også sig selv. Så det vil også betyde på en måde, at filosofien har en position, hvor den kan arbejde med nærmest alt? Ja, der er ikke nogen grænse for, hvad der er filosofiske spørgsmål. Nu har jeg jo haft nogle kolleger i mange år, og det sjove ved det er, at man kan have sådan nogle samtaler, som har kørt i 20, 30, 40 år, når man har kendt folk længe. Hver gang jeg møder Jørgen Hass, så diskuterer vi hvad Kants eksempel på en syntetisk dom a priori, nemlig 7 plus 5 bliver 12, hvad det egentlig skal vise. Det bliver vi aldrig færdige med, og dengang Lars Henrik Schmidt levede, der havde jeg også en diskussion kørende med ham, som var, hvorvidt alle de spørgsmål, Jørgen stiller, er filosofiske spørgsmål. Det mente jeg ikke, de var. Jeg mente, nogle af dem faktisk var ligegyldige. Han mente, de alle sammen var filosofiske spørgsmål, hvor jeg vil nok sige sådan, hvorfor siger kommoden ikke noget? Hvorfor er der mænd på mine seler? Det ved jeg ikke rigtigt, om man kan, men okay, altså man kan godt have den holdning, at der er ikke noget, der er for stort, og ikke noget, der er for småt. så måske peger du i retning af, at filosofi er spørgen og undren på en måde, men ikke alt spørgen og undren nødvendigvis er filosofi. Ja, det vil jeg jo nok mene. Altså, men det kan jeg kan ikke udelukke, at der kan være noget i Lars Henrik Schmidts opfattelse. Altså, man simpelthen taler om åbenhed og undren helt generelt. Ja. Og så er der ikke noget, der er forbudt. Ja. Altså, det er selvfølgelig det er ikke forbudt at spørge, hvorfor er der mænd på mine seler. Jeg mener bare ikke, det er et spørgsmål, der kommer så langt med, men okay. Altså, ja. Men i forhold til at spørge, hvor ligger det så i forhold til at mene eller synes, i forhold til, nu tænker jeg på Platon, doxa i forhold til Sofia eller episteme? Ja. Altså doxa som en mening eller en synsning i forhold til Sofia episteme som en form for visdom eller viden. Ja, nu skal du høre. Jeg bryder mig ikke så meget om ordet synsning, men det har en pointe, det ord. Folk er begyndt at bruge det, og jeg kan godt forstå det. Det er fordi ordet mening ikke mere opfattes sådan, og det betyder det samme. Det er, jeg synes, dit eller dat. Og det er en mening i virkeligheden også, men det kan man åbenbart ikke høre mere. Altså på den måde er ordet synsning jo godt nok. Det er bare noget, man holder fast ved. Noget, man er blevet stående ved. Hvis du så ser, hvad modsætningen er, så er det, altså det hedder jo doxa på græsk, ikke? Så modsætningen er episteme, og altså det kan man jo diskutere, hvad man skal oversætte, som Heidegger blandt andet gør, ikke? Fordi normalt vil man oversætte med videnskab. Men videnskab har betydet alverdens forskellige ting igennem historien. Det betyder ikke det samme i dag, hvor det stort set bare betyder fagvidenskaberne, de positive videnskaber, kendsgerningsvidenskaberne, som Husserl sagde. Og så er det igen noget andet på Fichtes og Hegels tid, ikke? Hvor Hegel jo vitterligt siger, at filosofien må aflægge sit navn af kærlighed til visdom. Den skal i stedet for hedde objektive Wissenschaft von der Wahrheit. Objektiv videnskab om sandheden. Ja, men der betød videnskab noget andet igen. Noget i retning af det, man er bevidst om, at man ved. Altså det, man har vidshed for. Og det kan du så følge tilbage til Descartes. Og hos grækerne er episteme noget andet igen, som mere er noget med, hvad man kan stå indenfor. Eller hvad man
hvad man opfatter som sandt i en hvilken som helst sammenhæng, der ikke er nødvendigvis faglig. Så jeg vil sige, at det afgørende er, at filosofi ikke handler om doxa. Hvor vi så skal hen er noget andet. Og der har synspunktet også ændret sig, eller hvad skal man sige, der har filosofernes opgave ændret sig. Fordi det, som jeg vil pege på som vigtigt på det sted der hos Platon og i det hele taget, det er, at meningen er en slags standsning af tænkningen. Man stopper ved noget, fordi man mener sådan og sådan. Du kan konstatere det med alle mulige mennesker, der har en eller anden kæphest. Du kan tage det i fuldstændig banale, dagligdags situationer. Mennesker, der sparer på vandet eller på strømmen, slukker, så snart de går ud af et lokale for lyset, eller i stedet for at lade vandet løbe og blive koldt, så tapper de noget vand og stiller det i køleskabet i en kande, ikke? Og så næste øjeblik, når de er ude på motorvejen og kører, så ligger de og forsøger at overhale hele tiden. Jamen, og så kan du selvfølgelig sige, at benzin det er altså dyrere end både strøm og vand, ikke? Det kan du ikke resonere med, fordi nej. Altså, nu har man lige fået for sig, at det er vigtigt at spare på vand og på strøm, ikke? Okay, du kan godt opgive at diskutere sådan noget. Det er selvfølgelig fuldstændig banalt. Men jeg er ikke sikker på, at det ikke er det samme, der gør sig gældende, når folk har en politisk holdning, ikke? Nu har man lige bidt sig fast i, at den og den mærkesag, den er i hvert fald vigtig. Jo, siger man så, men der er jo de forhold, som betyder noget for den mærkesag. Ja, men det her, det er vigtigt, ikke? Og det kan være alt muligt fra en eller anden jeg vil faktisk nødt til eksempler, men altså det er jo klart, at man kan have sådan nogen som Trump, eller feminisme, eller alt mulige ting, ikke? Og du har også inden for den politiske korrekthed og wokeness, eller hvad du vil kalde det, en liste over ord, du ikke må sige, ikke? Jamen altså, okay, hvad så med de ord, som ikke er med på listen? Kan de ikke også være forfærdelige? Og der er folk som regel ikke til at rokke, altså man har bidt sig fast i et eller andet, og jeg begyndte med de helt banale eksempler med at spare på vand og strøm, ikke? Men jeg er sikker på, at det kan forfølges ud i det politiske, og også ud i det filosofiske, altså man har lagt sig fast på en eller anden afkortet forståelse af, hvad videnskab er, hvad ontologi er, hvad metafysik er, og så skal der ikke rokkes ved den. Altså det er mærkeligt at se, hvordan folk, der ellers godt kan tænke på andre områder, hvis de har en eller anden mening, så går de i stå. Eller det gør vi alle sammen. Det gælder om at opdage, hvor man selv også gør det, ikke? Noget, der er interessant i den sammenhæng, det er jo, hvordan man overtager floskler. Hvordan man overtager sprog, som er stivnet i nogle faste udtryk, som ikke rigtig siger noget mere. Hvis du prøver at sige ordene, det var en fantastisk spændende oplevelse. Så kan du tage de 3 ord der, fantastisk og spændende og oplevelse, og så prøve at vende og dreje dem lidt. De siger jo ikke rigtig noget mere. Altså, det er jo mærkeligt, fordi det burde de jo. Men når folk siger, at det var en fantastisk spændende oplevelse, hvad tænker man så? Gab. Ikke? Og det er jo mærkeligt. Altså, men sådan kan ord holde op med at betyde noget, jeg har jo selv kommet til at bruge sådan nogle ord, ikke? Jeg synes for eksempel udtrykket, det kan noget, at det var godt, ikke? Indtil jeg blev gjort opmærksom på, at ja,
men det kan til gengæld bruges som hvad som helst, ikke? Eller vi skal ud på en rejse. Det synes jeg egentlig var en meget god metafor, men nu er den jo blevet så slidt, så det siger ingenting. Altså, sådan er der jo eksempler på at sproget går i tomgang. Og det gør tænkningen jo også nogle gange, fordi man er standset et sted. Og det er ikke fordi, vi skal videre, men vi skal have udvidet på en eller anden måde vores horisont, eller have opdaget andre perspektiver eller vinkler. Det er sådan set det eneste, filosofien kan bidrage med. Det er at sige, hvis man har lagt sig fast på et eller andet, ja, men du har overset det og det. Du har overset det her og det her. Det mener jeg faktisk, sådan vil jeg i hvert fald sige det lige for tiden, det er det vigtigste, filosofien kan bidrage med. Og måske, som vi kan blive lidt klogere på i dag, apropos Heidegger, at den her udvidelse af horisonten ikke kun behøver at være fremadrettet, men måske også bagudrettet. Og, ja, i høj grad. Ja. Og hvordan end man kan opstille sådan et billede. Lige her til sidst i velkomstdelen, inden vi går i gang med Heidegger, har du en oplevelse af, at det her sådan meningsaspekt er blevet værre med de studerende, der, nu er det selvfølgelig lavet, når jeg siger værre, men det kommer af en oplevelse fra mig selv, at med sociale medier, så er meninger blevet meget, meget vigtige, og det fylder enormt meget. Alle kan mene noget, og alle bør mene noget. Sådan kan man i hvert fald opleve det. Er det noget, du har lagt mærke til blandt studerende? Har der været et skift? Jeg tror i hvert fald, du har ret i, at de sociale medier, Facebook for eksempel, har en afsmittende virkning på, hvordan man diskuterer. Jeg er jo selv på Facebook, men har bebudet derinde, at jeg går af nogenlunde samtidig med, at jeg går af fra min stilling. Jeg vil godt trække mig fra det der, men så har jeg da været med på den rejse, om jeg så må sige. Og det har været en fantastisk spændende oplevelse. Det er en fantastisk spændende oplevelse. Yes. Og ikke mindst, som jeg nogle gange siger, når jeg udtaler mig om noget, som jeg ved noget om, så kommer der en eller anden ind fra højre og mener noget derinde. Der er jo masser af ting, jeg ikke ved noget om, så skal jeg nok indrømme det. Men hvis der for en gang skyld er noget, jeg ved noget om, så er jeg tit ude for, at der kommer nogen ind fra højre og mener noget om det, og så skriver jeg ironisk eller sarkastisk nogle gange, men der er jo så mange eksperter her på Facebook, og der kan jeg selvfølgelig slet ikke være med. Men det er den der umiddelbare, man altså går i tasterne, i tastaturet med det samme, ikke? Dem tror jeg faktisk, du har ret i, at det har en uheldig og meget stærk afsmittende virkning på, hvordan diskussioner foregår i det hele taget. Og det er rigtigt nok, der er nogle studerende nu med meget faste meninger, meget overbevist, og med den sag er rigtigt, det er ikke så mange, det er 5-10%. Okay. Men de kan fylde meget landskabet, men det var jo ikke anderledes. Dengang jeg begyndte at studere for et halvt århundrede siden, der var det bare nogle andre meninger, ikke? Altså, alle var kommunister eller socialister. Det spørgsmål var kun, på hvilken måde man skulle være det. Men jeg kan da huske, at det første spørgsmål, der stod, da jeg var på rustur, der var der jo også nogle tutorer dengang, tutorer, ikke, som havde stillet nogle spørgsmål på et duplikeret ark, som vi fik udleveret. Det første, det var, hvordan skal vi legitimere vores filosofistudium over for arbejderklassens interesser? Og der kunne man jo ikke svare, som jeg havde lyst til. Det sådan sagde man heller ikke dengang, men I couldn't care less. Altså, nu er jeg her for at læse filosofi. Det skal ikke retfærdiggøres i forhold til noget som helst. Det kan det ikke alligevel. Altså, det er jo godt at opgive. Jeg kan huske, at jeg sagde dengang faktisk i diskussionen nøjagtigt det samme, som jeg siger nu, at hvis man ser på, hvad opgaven er for filosofien, så er det at sige, at vi er i denne bestemte virkelighed her. Men der kunne være alle mulige andre virkeligheder. Virkeligheden er kun én mulighed blandt andre muligheder. Det står for øvrigt næsten ord til andet i Husserls Erfahrung und Urteil. Virkeligheden må betragtes som en mulighed blandt andre. Det er en måde at sige, hvad filosofien skal på. Det kan man legitimere noget, jeg ved ikke i forhold til arbejderklassen, men i forhold til andre mennesker i det hele taget. Ja, det kan man godt, fordi det er faktisk at udvide perspektivet fra at være lukket om sådan, som det er nu. Det synes jeg er en god opvarmning til spørgsmålet.
om, hvad er filosofi? Der er mange andre, der har svaret på det gennem tiden. H.C. Ortega i Gasset, Karl Jaspers, Deleuze-Guattari, Agamben, og her med Heidegger. Så det er et spørgsmål, flere er vendt tilbage til, og som du siger, et spørgsmål, som man måske en gang imellem skal tage op, fordi at det ændrer sig. Ikke som svar, men som måde at spørge på. Så vi kan måske for nu konkludere, at det ikke er ren mambo-jumbo, men det faktisk er et spørgsmål, man kan få noget ud af. Ja. Så lad os gå lidt tættere på Heidegger. Sådan helt personligt, hvornår startede du med at læse Heidegger? Jeg ved, du har brugt meget af dit liv på at læse Heidegger. Ja, det har jeg jo. Med nogle pauser. Fordi han er meget tung at læse hele tiden. Det er meget tung germansk stil, ikke? Så det er godt, der findes nogle franskmænd og nogle italienere. Ikke fordi det er let, men det er en anden elegance. Jamen altså, du vil gerne vide den helt personlige start. Ja, hvad er det, der har fanget dig? Hvordan kan man bruge mange år med en filosof i forhold til spørgsmålet? Sådan, hvad er filosofi? Hvordan kan det være? Jeg har også mine personlige helte i filosofien, som jeg bliver ved at vende tilbage til. Så hvad er det, der ligesom trækker? Er de tættere på noget? Er de tættere på noget for dig som person? Er de tættere på noget i forhold til en tradition? Eller er det måske flere ting? Altså, hvis vi nu skal tage den helt personlige eller private vej, så kunne det være meget sjovt at sige, at jeg er jo fynbo og gik på gymnasiet, Sankt Knuds Gymnasium i Odense. Og dengang nørdede jeg af forskellige, også personlige, private grunde, løs fra morgen til aften med alverdens ting. Først ville jeg være, der var forskellige muligheder. Fodboldspiller, musiker, journalist. I den rækkefølge opgav jeg dem. Vi havde en studievejleder på gymnasiet, som jeg talte meget med, og hun var meget tålmodig, og vi havde mange samtaler, og det blev ved med det der med, at jeg ville være journalist, så siger hun, du skal slet ikke læse på journalisthøjskolen, du skal tage et eller andet fag, kan polit eller sådan noget, så skal de nok give dig en efteruddannelse. Du skal kunne et eller andet i udgangspunktet. Det var altså ikke dumt. Så kiggede jeg på alle de der studieordninger, og fandt ud af, at man begyndte med filosofi på de studier. Og så vendte jeg mig mere og mere mod det, og fra 73, da jeg var 17 år og frem, så læste jeg faktisk filosofi, og interesserede mig så for sprog, specielt tysk og fransk, fordi jeg fandt ud af, hvor vanskelig engelsk er. Tysk og fransk, det er meget lettere at have med at gøre, fordi der er der nogle strukturer. Engelsk, det er bare en uendelighed af vokabular. Og jeg har ikke en fotografisk hukommelse på den måde, så jeg kunne bedre det der med strukturerne, de retoriske på fransk, de grammatiske på tysk. Og så læste jeg tyske og franske og engelske filosofer. Jeg læste faktisk The Concept of Mind, da jeg gik i 2G, fra ende til anden. Og så læste jeg også Ayer og Strawson og sådan nogen. Og det var da ikke helt dumt. Ayer, der nærmede det sig faktisk helt dumt, ikke? Men Ryle, der tænkte jeg faktisk, da jeg havde læst de første 65 sider, nu har vi forstået Gilbert. Og så var der altså 300 sider til, som jeg også læste, hvor den samme pointe bliver gennemspillet. Og når jeg så gik over til at læse Foucault, eller Althusser, eller nogle af det, man kalder strukturalisterne, Lévi-Strauss og så videre, så fandt jeg altså en anden dybde. Og det samme med Kant og hvem jeg ellers fik fat i dengang, og som jeg ikke læste i dybden endnu. Det kan jeg ikke prale af. Men jeg kunne se, at her var altså en dybde, trods alt, som der ikke var hos de der englænder. Og så kommer jeg på universitetet og finder ud af, at jeg kunne hjælpe med. De allerfleste, de ser de der englænder som den store åbenbaring, ikke? Jeg havde meldt mig til at læse filosofi i Aarhus, fordi der var også teologi.
Vi havde jo også filosofi i Odense, men der var også teologi og idéhistorie i Aarhus. Jeg tænkte, det måtte have en afsmittende virkning, og nogle af dem, der var de steder, Løgstrup og Slyk, og sådan nogle, Esben Krause Jensen og så videre, de måtte også kunne bidrage med noget. Jeg gik også til deres timer, det var ikke særlig velset. Man skulle helst holde sig nede på filosofi. Det lå nemlig i stueetagen. Idéhistorie, det var på første sal. Og så i kælderen. Ja. Det var det tungeste. Ja, yes. Jeg brugte faktisk meget af min børneopsparing på at købe bøger i akademisk boghandel, som stod klar til mig, da jeg flyttede derop, som jeg så hentede hjem. Og der var også Logische Untersuchungen, Husserls Logische Untersuchungen og Heideggers Sein und Zeit, og der var også Sartres Kritik de la raison dialectique, og Foucault les mots et les choses, og alt sådan noget, som jeg stillede op på hylderne. Nu skulle jeg i gang i det med dem, ikke? Og det kom jeg også, og læste for eksempel Sartre sammen med Sartre og Althusser sammen med Esben Krause Jensen og fulgte hans seminarer. De andre kom jeg ikke rigtig i gang med. Logische Untersuchungen og Sein und Zeit. Jeg læste faktisk kun i Logische Untersuchungen, for så vidt det var nødvendigt for at forstå det i dag, som jeg så læste. I 78, efter 2 år, lykkedes det mig så at komme til Frankrig. Og det var faktisk først derfra frem, jeg begyndte at lære filosofi. Jeg havde jo ikke kunnet forstå, altså i min naivitet i gymnasiet, der kunne jeg jo ikke forstå, at man kunne være en stor filosof og så nazist, som Heidegger var. Nej, det tror jeg stadig, der er nogen, der har svært ved at forholde sig til. Det kan jeg lige komme tilbage til. Ja, da jeg så kom til Frankrig, så var det kursus, Gérard Granel udbrød det første år, det første akademiske år, det var 1978 til 1979, det var Sein und Zeit, introduktion og oversættelse. 3 timers forelæsning, vel at mærke 3 klokketimer uden pause. Yes. Noget cigaretter? Ja, det tog en pakke. Ja. 20 styks. Gitan for sådan en forelæsning der, og vi var jo alle sammen nødt til at ryge for at kunne holde det ud. Ja. Og så var der 3 timer om torsdagen også, som jeg husker det, med oversættelse. Og der kom måske 72 til det der kursus i Sein und Zeit, og så kom der 12 til oversættelseskursus, selvom Granel havde skrevet i kursuskataloget, at man skulle komme til begge dele. Det var der altså ikke ret mange, der gjorde, så man havde ham for sig selv på det der kursus, hvor man oversatte fra tysk til fransk. Hvad jeg også forsøgte, og det kunne jeg selvfølgelig ikke godt nok. Men den undervisning, jeg så mødte der, som man jo kunne fortælle vidt og bredt om, den lærte mig i hvert fald en ting, som er noget af det, vi har snakket om, at filosofien spørger til forudsætninger. Og derved har den ikke selv nogen. Den har kun sin erfaring. Alle de filosofer, der har været. Og det er umuligt at berette alt, hvad der foregik på det kursus der, men jeg kan huske nogle af de genkommende formuleringer, som Granel havde. Og en af dem var il n'y a pas de lien réel entre un moi réel et un monde réel. Der er ikke noget virkeligt bånd mellem et virkeligt jeg og en virkelig verden. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at vi må stoppe med det der traditionelle setup med et erkendelsessubjekt her og et objekt for erkendelsen derude. Altså det, som i anglosaksisk terminologi hedder mental representations, og så har vi ude på den anden side physical objects, og det er så ligesom, hvad der er. Og det er ikke, fordi der er noget andet, det er, fordi der overhovedet ikke er noget, at det er forkert. Der er ikke noget i udgangspunkt. Der er ikke noget at støtte sig til, når man filosoferer. Og det er det, Sein und Zeit går ud på at vise. Det er det, spørgsmålet om væren handler om. Og det er et spørgsmål om metafysik. Mandens politiske holdning er derimod et spørgsmål om politik. Og der har jeg fundet ud af, at der ikke er andet for, end at sige, at man kan altså godt være et metafysisk geni,
samtidig med, at man er politisk idiot. Det modsatte findes jo også. Det er faktisk meget mere almindeligt. At folk godt kan have nogle så fornuftige synspunkter politisk, eller være store politiske tænker. John Locke er et eksempel, men John Locke er også et eksempel på, hvordan man så kan være en skovl som metafysiker. Og det hænger ikke sammen, og det kan godt være skuffende, frustrerende for en, men det gør det meget sjældent. Altså, du kan endda også se det, hvis du tager Foucault der i dag. Foucault er en skarp tænker, politisk, historisk, samfundsmæssigt, men ikke så skarp metafysisk. Der i dag, det er det omvendte. Ikke at nogen af dem er dårlige, svage som metafysikere, men eller politisk, men det er bare, de har ikke deres force det samme sted. Det, som imponerer mig ved Agamben, er, at han er en lige stærk politisk og metafysisk tænker. Det er altså ret sjældent, efter min erfaring. Og hermed mener jeg ikke, om Agamben har ret. Jeg er ikke enig med ham, hverken metafysisk eller politisk. Jeg mener bare, det er godt arbejde. Godt gået. Ja. Men det korte og lange er, at jeg lærte filosofi hos Granel. Jeg vidste faktisk ikke, hvad det var før. Og man kan heller ikke stille sig op og fortælle, hvad filosofi er. Men som Alain, der var lærermester for Granels lærermester, og som på den måde bliver min oldefar, rent åndeligt, sagde, så bliver man filosof på samme måde, som man bliver smed. Man kan også sige på samme måde, som man bliver sanger, eller kunstmaler, eller murer, eller tømrer, eller arkitekt, ved at øve sig, og øve sig, og øve sig. Du kan selvfølgelig godt bibringe folk noget viden. Du kan også lære, du kan lære en eller anden, hvordan man spiller violin. Det kan alle lære, men det er ikke alle, der bliver gode violinister. Hvordan gør man så det? Jamen, det er ikke andet end øvelsen, erfaring, tænkningens erfaring. Og vi har jo så den store fordel i filosofien, at vi har en erfaring, der er 2.500 år gammel, vi kan trække på. Og der er ikke anden måde at lære det på, hvad filosofi er, end at øve sig og øve sig. Og det, som Granel lærte os, det var, at han havde også et andet udtryk, som jeg først har hørt ham komme med senere i nogle foredrag. La pensée craint sa propre nudité. La pensée craint sa propre nudité. Tænkningen frygter sin egen nøgenhed. Ja, den vil frygtelig gerne støtte sig op af noget. Hjerneforskning, cognitive sciences. Det er en illusion. Spild af tid. Der er ikke noget, filosofien kan støtte sig op af. Før var det sandsynlighedsregningen. Før det igen var det termodynamikken. Den har altid ville støtte sig op af noget. Længere tilbage var det simpelthen matematikken. Men problemet er, at alle de videnskaber, som filosofien vil støtte sig op af, er selv kommet i gang ud fra et filosofisk spørgsmål af typen, hvad er? Og så har man så fundet et svar på det, som sikkert er rigtigt nok. Der er bare så mange andre svar, der også kunne være rigtige. Og så har man fortsat med det, og så er det blevet vældig imponeret, som Husserl sagde om naturvidenskaberne, at de var imponerende. De så viel bewunderten Naturwissenschaften. Ja, de er da også beundringsværdige. Det er filosofien ikke på den måde. Den er beundringsværdig ved sit mod til at tage spørgsmål op, som ingen andre tager op. Er der en... Når jeg gennem tiden har snakket med forskellige mennesker, der har arbejdet både med filosofi og psykologi, så er der mange, der godt kan lide at adskille de to og hævde, at der er en forholdsvis stringent adskillelse mellem de to. Personligt er jeg meget glad for at læse både Nietzsche og Kierkegaard, og for eksempel ved Nietzsche er der tit nogle psykologiske dynamikker eller nogle kropslige dynamikker, som ligger til grund for, hvordan vi så vælger at tænke. Og jeg kan ikke lade være at tænke, når i forhold til de ting, du siger her, at Nietzsche bruger flere gange det her stillads, med den her stilladsmetafor, at vi læner os op af nogle begrebsapparater eller nogle systemer. Og for Nietzsche handler det om, at vi er
bange for afgrunden. I Moralens oprindelse skriver han det her latin, horror vacui, at vi er bange for det her vakuum, som eksistensen ligesom byder. Vi er bange for intetheden. Ja. Er det en retning for filosofien at komme med en diagnose på den måde, eller er det et psykologisk problem, eller er det berettiget på den måde? Det handler ikke om psykologi, som jeg ser det, med Nietzsche. Det handler om det, som filosofien altid handler om, at gøre opmærksom på nogle forudsætninger, som vi ikke har fået øje på. Og det Nietzsche siger, det er, kunne det være, at vi har de og de forklaringsmodeller, kategorier, begreber, fordi det giver tryghed. Og det lyder selvfølgelig psykologisk, men det er ikke så vigtigt. Det vigtige er, at pille de begreber, kategorier og forklaringsmodeller ned fra deres piedestal og sige, det skyldes måske i virkeligheden noget ganske andet. Nemlig, at vi ikke kan udholde, at det ikke er en mening og et mål eller en fornuft. Det vil vi meget gerne have, der skal være. Men det er ikke psykologi. Altså forskellen, hvis vi skal runde det mellem filosofi og psykologi, er noget andet for mig. Det kan du tage ud fra en psykoterapeutisk situation. Du kan jo ikke gå til psykoterapi hos en filosof. Man kan gå til logoterapi, eller sådan set også til Daseins-analyse. Det findes. Okay. Men det er fordi folk, når de er i en eksistentiel krise, stiller sig de spørgsmål, som filosofien stiller. Så det kan godt give mening. Men psykoterapien arbejder på et lidt andet plan, som kan beskrives ud fra, at hvis jeg siger noget til dig, så kan du filosofisk interessere dig for, om det er sandt eller falsk, eller hvad mine forudsætninger er for at sige det. Men der er også noget andet, der hedder, hvordan virker det på dig? Hvis jeg siger et eller andet til dig, som skal forestille at være den pure sandhed, så kan den jo godt være sårende, eller tage modet fra dig, eller tværtimod løfte dig op, få dig til at vokse. Og den virkning interesserer filosofien sig jo ikke for. Det kan man godt gøre, men det er psykologiens arbejde. Altså den effekt, udsagn har, det er noget andet end den filosofiske side af dem. Det betyder ikke, at filosofien ikke kan interessere sig for det der, men det er ikke det, der er dens arbejdsfelt. Den er ikke ude i et forsøg på at helbrede folk. Og igen, altså, nu har vi snakket om, at filosofien stiller alle spørgsmål. Det her kan selvfølgelig også problematiseres, ikke? Fordi selvfølgelig, jo. Det tror jeg indledte i år, der må du også have været der med at sige, at der var en enquete, en rundspørg blandt filosofer, foretaget af det franske tidsskrift Kritik, som er kommet siden 2. verdenskrig. Der var et særnummer, der hedder Pourquoi pas des philosophes? Hvorfor ikke filosofer? Og der skulle så forskellige filosofer gøre rede for, hvad filosofien egentlig skulle være der for, hvad den skulle til for. Og Clément Rosset, som jeg også har oversat, som også var en af de store dengang, han indleder med at skrive, at ved slutningen af årets forelæsninger kom der en studerende op til mig og overrakte mig en flaske whisky med ordene: værsgo, herr professor. Takket være dem er jeg nu ligeglad med alt. Og det spurgte han så sig selv om, kan det virkelig være meningen med filosofien og med min undervisning i filosofi? Og han kommer frem til, ja, det kan det på en vis måde godt, fordi filosofien handler om at gøre det klart, hvad der er problemer, og hvad der ikke er. Altså, hvad det er værd at spørge om filosofisk, hvad der er mest gods i at spørge om, og hvad der er pseudoproblemer. Det står der også noget om i begyndelsen af Sign on Sight, at vi kommer igen og igen til at stille Schein-fragen. Altså
skinspørgsmål. Vi kommer ind i pseudoproblemer, og der er også nogle eksempler på det. Omverdensproblemet er et af eksemplerne i Simons Side, hvor det så, ligesom for Wittgenstein, handler om at bedrive en slags filosofisk terapi på det, nemlig ikke at løse problemet, men at finde ud af, hvordan det opstår. Og så analysere den situation. Ikke? Mm. Så det er jo ikke sådan, at terapi og filosofi er fuldstændig adskilt, men der er alligevel en forskel i, at det er psykoterapeuten og psykologen, der kan behandle folk. Og filosofer kan gøre det omvendte. Undskyld? Og filosoferne kan gøre det modsatte. Bringe folk i angst og fortvivlelse. Ja, jamen det er, som nogen har sagt, det er forvirring på et højere niveau. Altså, det er jo ikke psykologens opgave at forvirre nogen, men at tværtimod berolige eller genskabe en normal situation. Ikke? Ja. Det bringer os meget fint videre til selve Heideggers tale her, oplæg, som det i virkeligheden er, fra 1955. Det er givet i Frankrig, i Cerisy-la-Salle. Er det rigtigt udtalt? Cerisy-la-Salle, ja. Cerisy-la-Salle. Og her spørger han ligesom ind til, selve talen er senere transkriberet og udgivet som en lille bog, som hedder Was ist das? Die Philosophie. Og allerede i starten kommer vi ind på, ligesom som vi allerede har været lidt omkring, at Heidegger i Sein und Zeit prøver at gå væk fra den her substanstænkning og over i en form for bevægelse, hvor han går fra sit hvad til hvordan. Og selvom at der ikke er en substans som sådan i filosofien og i måden at arbejde på, så får man alligevel indtrykket her af, at der alligevel er forskellige måder, hvor han bruger det tyske begreb Weg, som kan oversætte til vej, eller spor, eller sti, eller måske endda måde. Darum müssen wir versuchen, die Frage genauer zu bestimmen. Auf solche Weise bringen wir das Gespräch in eine feste Richtung. Das Gespräch wird dadurch auf einen Weg gebracht. Ich sage auf einen Weg. Damit geben wir zu, dass dieser Weg gewiss nicht der einzige Weg ist. Es muss sogar offen bleiben, ob der Weg, auf den ich im Folgenden hinweisen möchte, in Wahrheit ein Weg ist, der uns erlaubt, die Frage zu stellen und zu beantworten. Det har jeg forsøgt at oversætte derhjemme til noget i stil af. Derfor må vi forsøge at bestemme spørgsmålet, det vil sige, hvad er filosofi, mere præcist. På denne måde bringer vi samtalen i en fast retning. Samtalen bliver derigennem bragt på den rette vej, eller spor, sti. Jeg sagde på én vej. Vi indrømmer derfor, at der ikke er den eneste vej. Det må sågar forblive åbent, om den vej, jeg gerne vil på, faktisk er en vej, der giver os mulighed for at stille og besvare spørgsmål. Hvad er det, der er på spil her, Søren? Fordi Heidegger medgiver, at der er forskellige veje at gå af. Betyder det, at alle vejene så vil være lige gode, lidt i forlængelse af det, vi allerede har snakket om? Nej, altså... Skriftet hedder Was ist das? Die Philosophie, og det er en lidt uvant måde at spørge på. Hans tiltrædelsesforelæsning hedder jo bare Was ist Metafysik? Hvorfor hedder det så ikke bare Was ist Philosophie, eller Was ist die Philosophie? Jeg tror, det er, fordi han har holdt det i Frankrig. Du kan se, der er også indsat franske ord i parenteser indimellem. Det gør Heidegger jo normalt ikke, men han har holdt det i Cerisy-la-Salle, som er sådan et sådan rimeligt prestigefuldt sted, på et slot, hvor man mødes, og så har man et tema, og akterne fra det møde bliver så som regel udgivet bagefter. Så jeg tror, han har taget den franske måde at spørge på. Qu'est-ce que c'est que la philosophie, eller qu'est-ce que la philosophie? Jeg har den i en italiensk udgave her, eller italiensk
paralleludgave med en tysk tekst, Die Fronte, og ved siden af, og der hedder den Che cos'è la filosofia? Og det, hvis man skal oversætte det direkte, så er det jo, hvilken ting er filosofien? Hvad for noget er filosofien? Was ist das, die Philosophie? Og der går han jo... Der går han jo kød på et was, som man også gør i Was ist metafysik, og siger, det handler ikke, som du også sagde, om et hvad, men om et hvordan. Hvordan tilgår vi det her spørgsmål? Hvilken retning skal vi gå? Og så vælger han så en retning, som jo ender med, at han kommer ind på sit sædvanlige tema, væren-spørgsmålet. Og så siger han, at man kunne have valgt mange andre. Han skitserer også nogle af dem undervejs. For eksempel så kunne man gennemgå, hvad filosofien er hos den og den og den op igennem historien, og det kan også være nyttigt og fint nok. Men hvad er det, en filosof egentlig skal? Ikke? Og så siger han, at der var nogle før filosofien begyndte, Heraklit og Parmenides, altså før sokratikerne, og der står i den her forbindelse, de var større tænkere end filosoferne. Så der er altså næsten tale. Han siger ikke, at det er det, men det er næsten et forfald fra tænkningens åbenhed til, at den lukker sig. Det mener jeg, man må sige, at den gør på en eller anden måde, fordi filosofien bliver en institution og en funktion, et slags arbejde, eller métier. Og der bliver altså lagt nogle rammer for, hvad filosofi kan være med Platon og Aristoteles og videre frem. Ikke? Jeg ved ikke, hvis jeg selv skal gengive, hvad pointen så er, så kan du tage Sokrates-figuren, som han også nævner, om den figur spiller ikke så stor en rolle hos Heidegger som hos andre. Men han siger dog nogle steder, ikke her, men at Sokrates er filosofien i et reneste udgave. Det er jo lidt specielt, når han aldrig bruger Sokrates-figuren ellers. Hvad kan det betyde? Ja, hvis man ser ud fra konteksten, de steder, hvor Heidegger omtaler Sokrates, så er det, at han bliver stående ved spørgsmålet. Han går rundt og spørger folk på agoraen, i det offentlige rum, hvad de forstår ved det og det. Det bliver også nævnt her. Det fortsætter hos Platon og Aristoteles. Hvad er retfærdighed? Hvad er det skønne? Hvad er et samfund? Hvad er... Og så videre, og så videre. Men hvis du ser Platons dialoger, nu er der jo forskellige andre kilder til Sokrates. Der er Xenofon, og der er nogle... Så er der Aristofanes, og så er der nogle anonyme fragmenter og sådan noget. Så man kan selvfølgelig ikke tage Platons Sokrates for at være den historiske Sokrates, men hvis vi kigger på de der forskellige kilder, så altså det er ret interessant at gøre, som jeg engang satte mig ned og gjorde, og undersøge alle de steder, hvor Aristoteles taler om Sokrates. Det var ikke så direkte kendskab som Platons, vel? Men han siger et sted, at Sokrates ikke havde nogen idélærer, for nu at oversætte det meget groft. Ikke? Det vil sige, at man skal skelne mellem Platon og Sokrates. At Platon er sådan en slags overbygning, metafysisk overbygning på Sokrates. Og så siger han noget andet, som er umiddelbart lyder mærkeligt, at Sokrates diskuterede kun etiske spørgsmål. Og det er jo svært at få til at passe, når han også diskuterer, hvad er det skønne, eller hvad er sandhed, og lignende. Men jeg kan ikke se rettere, end at det betyder, at uanset hvad Sokrates spurgte folk om, så var det etisk ment. Og det betyder noget andet, end at han diskuterede nogle bestemte emner. Det betyder, at han undersøgte, om folk kunne stå inden for det, de siger. Når du taler om retfærdighed, når du taler om skønhed, eller som han har med de der sædvanlige eksempler, når du taler om skibsførerkunst eller regeringskunst, ved du så egentlig, hvad du taler om?
og det gør jo folk rasende, fordi jeg ved i hvert fald nok, hvad, og så videre, ikke? Sådan var det også dengang. Men det der pointen er, kan du egentlig stå inden for det, du siger? Ved du egentlig, hvad det er, du siger, når du bruger de ord eller de begreber? Det gør vi jo mange gange ikke. Du kan bare tænke på etymologien. Man bruger et eller andet ord, man aner ikke, hvor det kommer fra. Det er jo så kun én måde at gå til det på, ikke? Men hvor så Heidegger får arbejdet sig frem til, at det der med at stå inden for, hvad man siger, det betyder at svare på et kald. Sådan hedder det jo hos ham. Værens kald. Og det kan man jo godt synes er lidt for højtideligt. Ikke? John D. Caputo, som er elev af Derrida, og meget underholdende, han skriver, at man har prøvet, og man kan høre værens kald. Han har endda lagt øret til jorden, men det er som om væren ikke vil tale til mig, skriver han så. Måske har væren fundet ud af, at jeg er amerikaner. og det kan man, jeg synes, det er rimeligt nok at gøre en lille smule grin med det. Men der er altså en appel på færre her, på en eller anden måde. En appel om sandhed. En appel om at tale sandt, at være sand. Og det er det der med at kunne stå inden for, hvad man siger. Ikke? Og det fører hen til verdensspørgsmålet for Heidegger, fordi det handler om at nå til en forståelse af tingene sådan, som de er. Og ikke sådan, som man siger, de er, eller mener, de er. Kan vi så indtil videre sige, at i forhold til underspørgsmålet, hvad er en filosof? Er en filosof en, der er i stand til at måske pege på nogle veje eller nogle spor, som har mere at byde på end andre spørgsmål, i forhold til det, du nævnte før, med de her scheinfrage, de her skinproblemer og skinspørgsmål. Ja, det burde være filosofens opgave og filosofens evne. Det har interesseret mig en del for de senere år, først der, og selvom jeg har gennemgået Platons Staten, jeg ved ikke hvor mange gange, så har jeg nok ikke lagt nok mærke til, at før de store billeder kommer, hulebilledet, solbilledet, linjebilledet og hulebilledet, så er der faktisk en gennemgang af, hvem der overhovedet kan blive filosofer. Altså det stiller simpelthen nogle krav til ens karakter. Ja. Og det gør man jo ikke, når man optager folk på universitetet, og det kan man heller ikke. Man kan ikke lave sådan en slags sindelagsprøve der, sindelagskontrol. Men det er rigtigt nok, at det kræver nogle bestemte karakteregenskaber, som man kan træne, og som ikke er særlig almindelige. For eksempel kræver det ydmyghed, og det kræver også det modsatte, eller noget i den anden ende, kan man sige, generøsitet. Jeg kan lade være med at sammenligne det med, at da jeg gik på stadion som lille dreng og så OB spille mod AGF eller KB eller de store klubber, jamen så kunne det jo ske, at de andre lavede noget, der var rigtig godt. Skal man så klappe? Ja, det gjorde man faktisk dengang. Indimellem. Hvis det var rigtig, rigtig godt. Og sådan er det jo ikke mere. Sådan er det virkelig ikke mere. Det er næsten som om den afsmætning fra sociale medier, du talte om. Ja. Man skal have en mening. Man skal holde med den og den, ikke? Jo. Og jeg kan huske i 2001, mener det var, da Erik Mygland scorede det, der blev årets mål imod OB, hvor FCK vandt 4-0. Der klappede jeg, selvom jeg stod blandt OB'er, og der var der også nogen, der sagde, hvad fanden har du gang i? Og hvad klapper du af? Og sådan noget, ikke? Ikke så aggressivt, som det så er blevet nu. Nu er det jo endnu værre, ikke? Ja. Men det er fordi, man må anerkende, når det er godt, selv når det er modstanderen. Jo. Og hvis du så går lidt videre til de politiske partier, jamen det kan jo godt være, at en fra Dansk Folkeparti, som jeg ved Gud ikke kunne drømme om at stemme på, siger noget fornuftigt. Jamen så må jeg da indrømme det. Ja. Og altså, det er det der med meningen begynder. Altså man skal prøve at sætte sig ud over det. Fordi ellers så kommer man aldrig nærmere sandheden, så bliver man stående ved sin mening. Ja. Jeg har en lignende oplevelse, men den bunder ikke i æstetik, da jeg var måske 5-6 år. Jeg voksede op lige ved sådan en Lyngby Stadion,
Ja. Og Lyngby Boldklub er nok cirka samme sådan omfang som Odense Boldklub på en eller anden måde. Men der var med min far inde og se fodbold, og så blev der scoret et mål, og jeg jublede selvfølgelig. Men jeg forstod ikke, det var det forkerte mål, der var blevet scoret. Så der var ikke rigtig et spørgsmål om æstetik, men jeg kunne forholde mig til, at fodbold handler om at score mål. Ja. Og der var trods alt et mål, Ja. og derfor skulle det fejres. Og så lærte jeg så, at der var en opdeling mellem, at det var det andet hold, vi hæppede på, og det var det forkerte mål. Ja. I den afdeling kan jeg ikke lade være med at nævne, hvor begejstret jeg blev, da jeg fandt ud af, hvad et mål hedder, når man scorer et mål på italiensk. Det hedder una conclusione. En konklusion. En afslutning. En afslutning. Ja, det er både italiensk lyder nærmest freudiansk. Hvad hedder det? I forhold til, måske skal vi bare gå direkte videre til det her spørgsmål med at vende tilbage til grækerne. Apropos Aristoteles, han starter selv metafysikken med at gennemgå, hvad de tidligere filosofer har sagt. Ja. Og det er som om, det er et tema. Jeg tror, han bruger de første 3 bøger af metafysikken, hvis jeg husker ret. Alfa, lille, alfa og beta, på at gennemgå, hvad har de andre sagt. Det er som om, det er et tema også for Heidegger. Og apropos, som vi snakker om lidt tidligere, at udvidelsen af horisonten, af vejen, stien, hvordan end man vil beskrive det, at den ikke kun behøves at gå ud i fremtiden, men at man måske også kan få noget ved at gå et andet sted hen i tid. Så hvad er det Heidegger, og hvad er det man får ud af at gå tilbage til Grækenland? Hvorfor er det vigtigt? Ja, igen, så skal man huske at have en vis distance til Heidegger, fordi i det her lille skrift, der siger han jo, at det græske sprog er i direkte kontakt med tingene. Det står der nærmest ord til andet, ikke? Jo. Den er jeg altså ikke med på. Jeg mener, at hvert sprog, også det man taler i Harlem eller i Brooklyn, på en eller anden måde er kontakt med tingene, men det er ikke den samme måde. Men det er jo selvfølgelig, fordi det er der, filosofien begynder, ikke? Og græsk er filosofiens originalsprog. Det er jo rigtigt nok. Men vi må så på en eller anden måde forsøge at få det, som er i tale på vores forskellige sprog, på vidt forskellige måder. Men det med at gå tilbage, det gør Aristoteles, som du siger, allerede. Han går tilbage til de gamle. Det er jo dem, der har været op til et par 100 år før ham. Han har ikke så lang tid at se tilbage på, som vi har, men han gør alligevel det der. Hvorfor det? Jo, det var det, jeg sagde før med, altså Heidegger har samlet en række af sine mindre skrifter til et bind, der hedder Aus der Erfahrung des Denkens, tænkningens erfaring, som ikke er en erfaring i empirisk forstand, men det er en historie, en læreproces, som vi skal lære af. Folk, der ikke har begreb skabt om, hvad filosofi er, tror, det bare handler om at komme i gang, og så diskuterer vi, og så lærer vi noget logik, og så finder vi ud af nogle argumenter, og så tjekker vi med nogle fakta, og så har vi filosofi. Nej, det kommer aldrig nogensinde i gang på den måde. Vi er nødt til at have en dialog med filosoferne. Alain, som jeg nævnte, som levede fra 1868 til 1951, og som i virkeligheden hed Emile Chartier, han siger, at det eneste, man skal lære som filosof, det er, at der har været filosofer. Det vil sige, at man skal forstå alt det, man tror, man selv har tænkt. Det er overhovedet ikke ens egne tanker. Det er bare noget mekanik, nogle fraser, man gentager. Når man så går tilbage og ser på dem, der vitterligt har tænkt, Aristoteles, Kant, hvem det kan være, ikke? Så falder alt det jo til jorden, som man selv har tænkt, som håbløse forsøg. Og så er der altså temmelig lang vej op, før man finder ud af, at der er nogle krav til, hvad filosofi kan være. Og dem bliver man ikke konfronteret med, hvis man ikke konfronterer sig med fortidens tekster. Så hvad var det, de havde gang i, er Aristoteles spørgsmål. Og det han så gør, og det er gået videre fra Aristoteles til en hvilken som helst senere afhandling,
Det hedder forskellige ting på forskellige sprog. Forschungsbericht på tysk. Forskningshistorisk oversigt på dansk. État de la question på fransk. Og state of the art på engelsk. Ikke? Altså, det betyder, hvor er vi nået til? Hvor nåede vi til? Vi, altså ikke bare mig, men vi, der beskæftiger os med det emne i det hele taget. Og der gør Aristoteles det, at han følger forgængerne frem til det, der viser sig som et problem for dem. Mere eller mindre for dem alle sammen, eller i hvert fald alle dem, der er værd at læse. Og det hedder en diapori hos Aristoteles. En gennemgang af, hvor det stopper. En apori, det er det sted, hvor der ikke er nogen poros, en gennemstrømning, som vi også har porer i huden. Der, hvor der er en tilstopning, der, hvor man ikke har kunnet komme videre. Så det Aristoteles gør, det er at følge forgængerne frem til det sted, hvor de ikke kan komme videre. Og så prøve at se, om vi ikke kan komme et lille stykke videre alligevel. Og det kan man altså ikke gøre, hvis man ikke har undersøgt, hvad der har været i forvejen. Så det er derfor, at man orienterer sig bagud på den måde. Fordi ellers er man ikke der, hvor man er. Man begynder ikke bare from scratch. Nej. Men er det en måde at forstå, at hvis vi vender tilbage til nogle af de første, der har forsøgt sig med at tænke sådan grundigt, at vi så kommer en lille smule tættere på væren? Ja, det siger Heidegger jo. Ja. Jeg vil jo sige det på en helt anden måde. Der har jo også været nogen efter Heidegger. Det er der og Gamben ikke mindst. Merleau-Ponty og sådan nogen. Patočka, Parkinson. Jeg vil sige det på en anden måde. Vi lærer at læse. Det er ikke så meget fremme hos Heidegger. Han har nogle tekster om det. Was heißt lesen er der en kort tekst, der hedder, hvad vil det sige at læse? Alain sagde det på den måde, savoir lire est presque tout. At kunne læse er næsten alt. Hvad i alverden? Ja, det er ikke så mystisk, som det måske kan lyde. Hvis du tager et førsokratisk fragment, som Heraklit, hunde gør, af det, de ikke kender. Ja, det kan du læse og sige, ja, jamen det ved jeg godt. Det var det. Så må jeg nok sige, så har du ikke fattet en meter. Du skal jo forstå, at det, der menes med det, handler om noget andet end hunde og gøen. Om en reaktion, en vred reaktion på noget, der virker fremmedartet på en, ukendt for en. Så bjeffer man bare løs. Det er jo en måde at afvise det på, i stedet for at prøve at se, hvad der er tale om. Det vil sige, du skal forstå det sagte på en måde, som ikke umiddelbart fremgår. Altså, der er ingen tekst, der selv siger, hvordan den skal læses. Det må du selv finde ud af. Og så kan du have en banal læsning. Nå ja, det ved jeg da godt. Og en, der ikke er banal. Det er så at sige, der kunsten ligger. Jamen, jeg er med på, at det handler om verdensspørgsmålet i en eller anden forstand, som Heidegger siger det, fordi det handler om at overskride et hvad-forhold, et sagforhold, som byder sig til som umiddelbart forståeligt, men det er ikke det umiddelbart forståelige, du skal forstå. Du skal forstå noget mere ved det end det. Kan man dermed sige, enten i forlængelse af Heidegger, og spørgsmålet er også åben til dig, Søren, er filosofen den, der arbejder med ontologi? Er det en forventning? Er det noget, som er implicit i vejen, eller måden, der er at filosofere? Ja, filosofien arbejder med ontologi. Den handler om, hvad det vil sige, at noget er, som det er. Det med, at filosofien handler om ontologi, kan meget let misforstås, fordi man tror, det er en eller anden særlig disciplin. Det siger Heidegger udtrykkeligt i Sein und Zeit, at her tales der ikke for ontologien som en disciplin blandt andre erkendelsesteori, eller politisk filosofi, eller etik.
der tales om ontologi i fundamental betydning, det er derfor, han kalder det fundamental ontologi, som det, der er grundlæggende for alle filosofiske spørgsmål. Hvad vil det sige, at noget er? Og det, man kan fremstille som hans metode eller måde at gå frem på, det er jo, som du selv sagde, at det spørgsmål ikke er afklaret med et hvad, men det må handle om et hvordan. Hvad er sprog? Du er nødt til at se, hvordan er sprog, for at sige det på en måde, Heidegger aldrig ville bruge. Hvordan fungerer sprog? Eller hvordan virker det? Fordi hvis du ikke gør det, så starter du der, hvor sprog allerede er, som Husserl udtrykker det, konstitueret. Hvor vi allerede har sprog. Men sprog betyder jo ikke det eller det nationalsprog, eller den og den dialekt, eller skriftsprog, eller talesprog. Det er jo sprog i det hele taget. Når du kommer helt derud, så forvandler hvad-spørgsmålet sig til et hvordan-spørgsmål. Så må du se på, hvordan sprog opstår. Og det er jo netop det, man ikke vil som lingvist. Cercle linguistique de Copenhague havde ligefrem forbud mod at beskæftige sig med spørgsmålet om sprogets oprindelse. Og det kan jeg godt forstå, for det giver ikke så meget mening i fagvidenskabelig eller empirisk forstand, men det giver mening i filosofisk forstand. Du behøver bare at forestille dig en situation, hvor en mand kommer gående ned ad gaden så langt væk, at du ikke kan se, hvem det er, og han tager sig så til hovedet med 2 fingre, og du ved ikke, om det er, fordi han vil sige hej, eller fordi det klør i hans hår. Så der skal du finde ud af, er det her tegn, eller er det ikke? Det er sprogets begyndelse. Det begynder et eller andet sted, hvor vi skal finde ud af, er det et tegn til mig, eller er det ikke? Jeg har også fortalt, det har du sikkert hørt, det er et eksempel, jeg tit bruger, at jeg engang førte en samtale med havnebussen. Jo, der havde jeg godt tåle et genbesøg. Nå, men jeg gik rundt nede ved det kongelige bibliotek, og der er sådan en anlægsbro for den gule bus, som er en lille færge. Og jeg gik ud der af broen der, hvor der går ud til færgen, og så troede den, der førte færgen, at jeg ville med, og åbner borgporten, eller hvad det hedder, gabet der foran på færgen. Og så gjorde jeg et afværgende tegn. Nej, jeg skal ikke med, hvorefter den lukker sig igen. Det er jo sådan set en samtale. Men jeg har ikke rigtig set det beskrevet med nogle koder for, at det er sådan, man gør, når man taler med en færge. Så der tog vi jo hinandens gestikulation som tegn. Borgporten, der åbner sig. Armen, der vifter afværgende. Og sådan kunne man tage mange eksempler på, hvordan sproget hele tiden opstår. Det er altså noget med, at vi kan tage noget for at være et tegn. Og vi kan også ikke gøre det. Det er den opståen, der er tale om. Og det siger jo noget om, hvordan sproget fungerer. Hvordan det er. Men hvad det er, fuldstændig vanvittigt at sige, sprog, det er for eksempel, at en færge åbner borgporten. Jo, det er det jo selvfølgelig i den forstand, at den ved de gamle storbæltsfærger eller andre stadigvæk eksisterende samme slags, betyder, at nu kan I få lov at køre ombord biler, eller lignende, ikke? Det bringer måske hen mod Heideggers slutning her, hvor han i virkeligheden konkluderer, at der er mange veje at gå, apropos det her væg. Og han kommer en smule ind på poesien. Kan man sætte poesien over for logikken, i forhold til at logikken på en eller anden måde, i hvert fald måske en formal logik, prøver at forsøge, eller i hvert fald nogle filosofer, bruger logikken til at forsøge at reducere og deducere ontologispørgsmål eller verdensspørgsmålet til at forklare de her meget komplekse spørgsmål så simpelt som muligt, for måske at kunne få et greb om det, i forhold til poesien, som Heidegger er interesseret i,
som åbner mere, end det forsøger at lukke. Er det en forkert måde at forstå hans brug af og interesse i digteren og i poesien? Nej, det er da meget passende i forhold til, hvad han det skal op med hensyn til digtningen. Igen vil jeg sige det lidt anderledes, end han gør, men man skal jo huske, at Heidegger var den, der begyndte en gang. Ikke? Så det er jo let for os andre at komme bagefter og sige, ja, men nu vil jeg gøre det sådan og sådan. Han har jo været der først. Ikke? Men der er jo ikke så mange i filosofiens historie, der åbner filosofien for digtningen. Den er jo forvist fra bystaten med Platons Staten, og så åbner Aristoteles en lille smule med sin poetik. Man kan dog tale om det der. Ikke? Og det bliver jo ved, altså lige til det hos Kant er en smagsdom, det handler om. Ikke? Det er ligesom underlagt erkendelsen. Det ændrer sig fra Nietzsche og frem. Kierkegaard Nietzsche. Hvor jeg så igen vil sige det på en lidt anden måde ud fra teksten. Nemlig, at det eksempel, jeg lige gav med Heraklits fragment, det kan du jo sammenligne med et digt. Altså, der er jo strofer, vers af digtere, som er blevet stående nærmest som sentenser, hvor man altså kan vende og dreje ordene og få noget stadig nyt af dem, ud af dem, ligesom filosofien finder stadig nye perspektiver og vinkler og horisonter. Det kan du også gøre med et digt. Hvis du tager begyndelsen af Iliaden, Meninaide ter Peleidos Achilleos, så hed det i Wilsters gamle oversættelse, vreden gudinde, besyng som greb Peleiden Achilleus. Og i Otto Stendues nye oversættelse, der hedder det, syng om vreden gudinde, og så videre. Der er en lille bitte forskel, nemlig at vrede er det første ord i den gamle oversættelse. Det kommer længere inde i den nye. Måske var der en pointe med, at det skulle være det første ord. Kan man bare flytte det længere hen? Sådan har enhver oversætter en opgave i at ramme præcist. Og nogle gange kommer det bare an på et komma. Som Susanne Stavn, som morsomt har vist i sine bøger om sprog. Ikke? Der er virkelig stor forskel på, om man siger, vi skal spise, farmor, eller vi skal spise, farmor. Det sidste er kannibalisme. Men hvis du tager filosofiens sentenser, så er det jo nøjagtigt det samme. Ikke? At du skal helt ned i nogle små bitte detaljer for at forstå, hvad det handler om. Og det samme skal du med digtning. Heidegger gør opmærksom på, at Dichtung, digtning, det er det samme ord som Verdichtung, som vi på dansk vil oversætte med fortætning. Så digtet er der, hvor sproget fortættes. Så hvis jeg skulle sige det, som Heidegger siger der, ud fra, hvordan jeg synes, det er nu svarende til nutiden at tale efter Derrida og efter Agamben, så vil jeg sige, at det er en fortætning af sproget, vi har i digtekunsten, i digtningen. Og det er også det, der er pointen med tænkningen. Ja, der foregår tænkning hele tiden. Hvis du ved tænkning bare forstår hjerneprocesser, bevidsthedsliv, selvfølgelig. Men det er ikke det, man filosofisk forstår ved en tanke. Det er et koncentrat, som de førsokratiske fragmenter, eller du kan også tage noget senere, som for eksempel Kierkegaards sentens fra begrebet angst. Synden kom ind i verden ved en synd. Eller hos Nietzsche, mennesket er noget, der må overvindes. Begge fører jo til en slags undren. Hvordan kan synden komme ind i verden ved en synd? Så siger du, at den er der, og før den er der. Og så. Det er et paradoksalt udtryk. Ikke? Jo, men hvis du går tilbage og læser Aristoteles sentens, jeg ved kun, at jeg ingenting ved,
jamen så er det jo nøjagtigt lige så paradoksalt, for man kan altså ikke vide, at man ingenting ved. Det kan kun forstås, som Kierkegaard siger i sin afhandling, ironisk. Så der er den der spillende fornemmelse på flere betydninger, hvor den umiddelbart forståelige ikke er den egentlig til stede i digtekunsten. Og jeg synes i øvrigt, altså, hvis vi skal gå ind på det med digtekunsten, så siger Heidegger, at al litteratur er i virkeligheden digtning. Også prosa. Det mærkelige er, så der er ikke en eneste analyse af en prosatekst hos Heidegger. Hvad er der egentlig i vejen med det? Det holdt jeg et helt semester om en gang, hvor jeg prøvede at bruge Proust som eksempel, i stedet for Heideggers evige eksempel, som er Hölderlin. Det er jo digternes digter, er det ikke det, han kalder Ja, Hölderlin? hvis man så... Hvad nu, hvis man tog Proust i stedet for? Hvis man nu tager en helt tredje, ikke? Stendhal, som jeg ikke har læst så meget som Proust, men som er jo en kæmpestor skikkelse i fransk litteratur, så kan du tage begyndelsen af... Han er ja, det er jo så plat at sige, men en meget stilbevidst forfatter, men en, som er meget, altså bruger nogle virkemidler, som man tænker, hold da op, det er næsten ingenting, og så siger det bare alt. I begyndelsen af Le Rouge et le Noir, rødt og sort, der beskriver han den lille by Verrières, hvor det hele foregår, og der er så en borgmester, og så er der den store industrimagnat, Monsieur de Renal. Det er de to personer, man først får præsenteret næsten, ikke? Og der, de konkurrerer, de to, ikke? For eksempel så har borgmesteren, som jeg nu kan huske, det kan godt være, det er lidt anderledes, men han har en allé af kastanjetræer op til sit hus, og det skal jo så overgås af Monsieur de Renal, og han anlægger så en allé af valnødtræer. Det er endnu finere, ikke? Og så får borgmesteren lavet et stengær om sin grund, og det skal så overgås af Monsieur de Renal, og han laver så et hegn af marmor, eller et eller andet i den stil, ikke? Og så bliver det ved et stykke tid over godt og vel en halv side, og så står der bare til sidst, un tel homme était Monsieur de Renal. Altså, sådan en mand var Monsieur de Renal. Der kunne lige så godt stå, sådan en nar var Monsieur de Renal. Og det står der netop ikke. Det skal man selv forstå med den lille sætning der, ikke? Ja. Og hvad er det anderledes, end at når du læser hos Aristoteles, hvor han er i gang med at udlede et gudsbegreb, og skal have fat i nogle modsætninger, så vi kan forstå, hvad det handler om, så vil han sige, at det ikke er hvad som helst, som man stiller over for hinanden, som giver en modsætning. Og så står der, ikke hvid er jo selv stemmen. Hold da op, en sætning. Ikke hvid er jo selv stemmen. Ja. Hvad siges der med den? Ja, der siges, du kan selvfølgelig godt nævne stemmen, hvis du vil give et eksempel på noget, der ikke er hvidt. Men det er der ligesom ikke rigtig nogen pointe i. Nej. Fordi den har slet ikke noget med det hvide at gøre, eller med farve at gøre. Og det skal du jo læse, som man siger, indenad. Det står der jo ikke, at det er sådan, det skal forstå. Det er sjovt, fordi det fodrer næsten, hvad der kunne have været et næste spørgsmål af, hvad er digtning, og hvad er poesi? Det kunne man snakke meget lang tid om også. Men det er sjovt, at ligesom i filosofi, at der i digtning er noget digtning, der bare ikke virker. Nogle digte, som virker trivielle, eller nærmest infantile, og umiddelbare på en måde, at det ikke bevæger en. Jeg kom til at tænke på det tidligere i vores samtale, da vi snakker om, at der er nogen, der ligesom kan på en eller anden måde, som du udtrykte, der er nogen, der har en dybde på en eller anden måde, at det er tit tænkt over i forhold til musik, at der er nogen, for eksempel, du nævnte violin, der er nogle stykker af Paganini, som er helt vildt komplekse, og det er enormt imponerende, at nogle mennesker overhovedet kan spille violin på den måde. Ja. Men personligt bliver jeg ikke super bevæget af det. Jeg er meget sådan stimuleret intellektuelt på en eller anden måde. Og så er der andre musikstykker, måske Erik Satie, nogle af hans klaverstykker. Hvem siger du? Erik Satie. Satie, ja. Satie. Jeg er ikke fransksproget. Tak. Hvad hedder det? Gør ikke noget. Hvad hedder det? Som måske ikke er så komplekst, men kan være enormt bevægende. Ja. Og
Og det er måske det samme, der er på spil i forhold til filosofi. Og så er der selvfølgelig lidt også dem, der er enormt komplekse og enormt bevægende, hvor at Heidegger måske er en af dem. Ja, når han rammer den rent, om jeg så må sige. Ja. Og det gør han ikke altid. Det er der ingen, der gør. Og det har jeg ham lidt mistænkt for at tro, at der er nogen, der gør. For eksempel Hölderlin. Ja. Ja. Men kan man så sige i forlængelse, at der er nogen, der er bedre til at ramme den ofte? Ja, det er jo klart. Det er jo det, der karakteriserer. Men der er aldrig nogen, der rammer den rent hver gang. Vel? Altså, sådan er det er ligesom i fodbold. Det er udtrykket kommer fra. Ikke? Jeg ramte lige i røven, ikke? Ja. For at stige lidt ned fra det rørende eller det bevægende. Men derfor var det vigtigt for mig at vide, for satire er også en af dem, som rammer mig. Ikke til tårer, det er mere, hvad hedder det nu, Rachmaninoffs Præludium eller Mahlers Adagietto fra den 5. symfoni og sådan nogle ting, ikke? Som alle kender, men jeg læste, hvis vi nu skal tage, fordi det er meget forskelligt, hvad rammer en, ikke? Selvfølgelig. Det kan også være fra dag til dag næsten. Ja, det kan det også være, men der er nogen, hvor det rammer næsten hver gang. Det kommer så an på, hvem man er. Altså, Wagner for eksempel, der siger mig intet. Nej. Jeg kan slet ikke holde det ud. Nej. Men jeg har jo ikke lov til at sige, at så er det bare sådan. Det er et eller andet, noget jeg ikke kan tune ind på, en bølgelængde. Men i stedet for at tale om alt det, man ikke kan tage til sig, så jeg læste for nylig en norsk forfatters skildring af sin fars liv. Fars ryg hedder den, Niels Frederik Dahl. Fars ryg? Fars ryg. Den handler om hans far og hans meget ensomme liv. Og han har også skrevet en bog om sin mor. Og det lyder ikke til at være godt, fordi det lyder som sådan noget autofiktion, men det hæver sig virkelig over det. Blandt andet ved sin stil. Og hvordan rammer sådan en stil? Ikke? Jeg kan huske, der er et sted, hvor han skriver om sin fars og mors bekendte, eller sådan et eller andet. Og nu citerer jeg jo efter hukommelsen, jeg har overhovedet ikke overvejet at tage bogen med. Nej. Men der skriver han, hvordan er det? De er alle sammen væk nu. Og det er jo sådan set banalt nok. Men så står der i virkeligheden, hvis du læser hele sætningen, så kommer der nemlig en tankestreg. De er alle sammen væk nu. Aske, støv, jord. Hold. Det bliver voldsomt på en anden måde. Altså, man kan jo sige, ligesom ved Heraklits fragment, ja, det ved jeg da godt. Ja. De blev til aske og til støv og til jord. Ja. Men det at sige det på den måde, der lige indimellem, ja. Altså, det er jo at sige, de er væk. Ja. Ved I, hvad det betyder? Det betyder det her. Det fremhæver helt klart nogle nuancer. Det er der ingen tvivl om. Og det er jo netop et prosaværk, ikke? Det er jo ikke et digt. Så jeg mener faktisk, hvis man... Altså nu, det handler jo ikke bare om at gentage, hvad Heidegger har sagt, og nøje, hvor er det godt. Men det handler også, hvis vi skal arbejde med det, så skal vi måske lidt videre se. Nå, man kan også se det der og der, ikke? Jeg er faktisk ikke sikker på, at hans smag i romanlitteratur, altså prosa, var særlig god. Nej, jeg ved ikke, hvad han har læst, men... Jamen, der er jo noget tilbageskuende ved, at det er Hölderlin, der er eksemplet. Jo. Ikke? Så når han frem til Trakl, det er Første Verdenskrig, men hvad med dadaismen og surrealismen, det er jo helt tydeligt, det siger ham ikke noget som helst. Det er tydeligt. Men det er lidt ligesom, at Wagner ikke siger mig noget. Det kan jeg jo ikke. Så skal alle mine studerende også mene, at Wagner, det er ikke noget. Nej, overhovedet ikke. Men det er mere... så har Heidegger sin begrænsning der, og andre har den på et andet punkt. Ikke? Helt klart. Og en fin krølle tilbage til mening. Hvad hedder det? Jeg tror, det var mere eller mindre, hvad vi når. Det har været en fantastisk spændende oplevelse. Hvad hedder det? Det håber jeg ikke. Nej, det kan vi lade hænge i luften. Her til sidst, ved du, hvad du skal bruge dit otium på? Ja, både ja og nej, fordi jeg er jo lidt begyndt på det. Jeg har 25 undervisningsgange tilbage, så det kan jo let tælles, ikke? Og de har været så venlige at lægge min undervisning om eftermiddagen og aftenen, for jeg hader at gå op til et vækkeur, der ringer. Ja. Og når jeg nu nogle gange ikke kan sove, så står jeg op
Forleden dag, eller morgen, stod jeg op kl. 4 og oversat 2 sider af hus, og så gik jeg i seng igen. Ja, som man jo gør. og det kan jeg jo kun tillade mig at gøre, fordi jeg ikke skal op til noget. Så kunne jeg sove der fra klokken 6 til klokken halv 12, må jeg jo indrømme. Ja. Men hvad er der egentlig i vejen med det? Kan det ikke være lige så godt at arbejde der mellem klokken 4 og klokken 6? Det glæder jeg mig meget til. I den forstand skal jeg ikke noget, og det er ikke at skulle noget, glæder jeg mig virkelig meget til. Ja. Rent bortset fra det, så glæder jeg mig til at beskæftige mig med den tænkning, som ikke er fagfilosofi, og som blandt andet findes i skønlitteratur. Ja. Og selv skrive nogen. Det er jeg ikke så god til, synes jeg, som... Altså, jeg har en træning i at skrive filosofiske essays og den slags, men at skrive noget, der er lidt mere kortprosaagtigt og den slags, det vil og så i øvrigt læse meget af den slags ting, og bare kigge ud i luften. Og i øvrigt leve nede i Middelhavsområdet, hvor de har... Ja, der findes jo ikke nogen opskrift på, hvordan man lever, men hvis der fandtes en, så synes jeg, at de er tættere på at have den dernede, end vi er. Det ser godt ud i hvert fald. Ja. Helt klart. Men jeg tror, det var ordene. Jeg ved, at af didaktiske årsager, så vil man nok forvente en eller anden form for opsummering, eller en afrunding, men jeg synes, det er lidt ironisk i forhold til det spørgsmål, vi arbejder med. Så lad os lade samtalen stå ved, hvad det er. Så tak for, at du ville være med, og tak for, at du inspirerer mange af os til at læse europæisk filosofi i mange år. Selv tak.